Jeg kunne godt tænke mig lige at læse et stykke fra Bibelen af her. Og det er sådan et lidt længere stykke, som egentlig danner grundlaget for det, jeg godt kunne tænke mig at dele med jer. Og jeg er i Johannes evangeliet, det 6. kapitel. Øhm, forhistorien for det, jeg skal læse her, hvor overskriften den hedder Livets Brød, det er, at Jesus han er gået i gang med nogle af de, sine mirakler. Og på det tidspunkt her, så har han bespist 5.000 mennesker. Og så har han lige haft sådan en lille smut hen over søen her, hvor han har vandret på søen. Så det er sådan to virkelig store mirakler, han har været i gang med her. Og så er han øh, kommer vi faktisk til næste dag. Og jeg læser fra vers 22 i det 6. kapitel i Johans Evangeliet. Der står sådan her, Næste dag indså folkeskaren, som stod på den anden side af søen, at der kun havde været én båd der, og at Jesus ikke var taget afsted sammen med sine disciple i den båd, men at disciplene var taget afsted alene. Fra Tiberias kom der andre både hen i nærheden af det sted, hvor de havde spist brødet, efter at herren havde takket. Da skar nu så, at Jesus ikke var der, hans disciple heller ikke, gik de ombord i bådene og kom til Kabanavn og ledte efter Jesus. Og da de fandt ham på den anden side af søen, sagde de til ham, Rabbi, hvornår er du kommet hertil? Jesus svarede dem, Sandelig siger jeg I leder ikke efter mig, fordi I fik tegn at se, men fordi I fik brød at spise og blev mætte. Arbejd ikke for den mad, som forgår, men for den mad, som består til evigt liv, den som menneskesømme vil give jer, for ham har faderen Gud selv sat sit sejl på. Så sagde de til ham, hvad skal vi gøre for at gøre Guds gerninger? Prøv lige at have den sætning i baghovedet her. Hvad skal vi gøre for at vi kan gøre Guds gerninger? Jesus svarede dem, Guds gerning er den, at I tror på ham, han har udsendt. Da sagde de til ham, hvilket tegn gør du, så vi kan se? det og tro dig. Hvad kan du gøre? Vores fædre spiste man af jørken, som der står skrevet, brød fra himlen gav han dem at spise. Jesus sagde så til dem, sandelig, sandelig siger jeg, Moses gav jeg ikke brød fra himlen, øh, men min far giver jeg brød fra himlen, det sande brød. For Guds brød er det, der kommer ned fra himlen og giver liv til verden. De sagde til ham, Herre, giv os altid det brød. Og Jesus sagde til dem, Jeg er livets brød. Den, der kommer til mig, skal ikke sulte, og den, der tror på mig, skal aldrig tørste. Men som jeg har sagt til jer, I har set mig, og I tror ikke, alt hvad Faderen giver mig, skal komme til mig, og den, der kommer til mig, vil jeg aldrig vise bort. Aldrig vise bort. For jeg er kommet ned fra himlen ikke for at gøre min egen vilje, men hans vilje, som har sendt mig. Og hans vilje er, at jeg ikke skal miste noget af alt det, han har givet mig men oprejse det på den yderste dag. For min faders vilje er, at den hver, som ser sønnen og tror på ham, skal have evigt liv, og jeg skal oprejse ham på den yderste dag. Og sådan fortsætter den her. Jøderne her, de begynder at skumle. Jesus han vender tilbage til den her med mannen. Og faktisk så kommer de i diskussion med hinanden, fordi de egentlig kommer ind på det her med, at han begynder at snakke om, at jeg er livets brød. Og de spørger sig selv, hvordan i alverden kan, vi, kan han give sig selv også at spise her. Så vi begynder at snakke om, om han er kanibal eller hvad han er. Så de står og diskuterer her. Så det, der gerne sætning her, som jeg godt kunne tænke mig at bygge lidt omkring det her, det er med det her med, hvad skal vi gøre, for at vi kan gøre Guds gerning. Og det her med, Jesus han siger, jeg er livets brød. Den, der kommer til mig, eller tror på mig, skal aldrig tørste. Det var sådan for et stykke tid siden, der var vi beder, hver gang vi har Guds tjeneste. Og den her formiddag her, så får vi sådan et ord under bønden her, som egentlig står i Lukas kapitel 12, vers 49. Og den er taget lidt ud af sin sammenhæng, fordi at et ord det er sådan her, ild er jeg kommet for at kaste på jorden, og hvor vil jeg ønske, at den havde fænget. Og det er jo det, Jesus han, siger på et tidspunkt i en sammenhæng her, og vores fornemmelse helt klart den formiddag, det var, at vi kunne næsten mærke Jesus stå der og sige det. Ild er jeg kommet for at kaste. Hvor vil jeg ønske, at den havde fænget. Og min fornemmelse og vores fornemmelse under det her, det var det her med, at Jesus han kaster ild over jorden i øjeblikket. Og oplever, at heligånden bevæger sig lige nu her. Og øh, tak for lovsangen her. Heligånden han er her den her formiddag, og vi har tilbedt Jesus... Vi er Gud, vi har tilbydt Helligånden her. Så det her med Helligånden er det, der er det centrale lige her. Jeg synes, det var en rigtig god sang, vi sluttede af med her også. Hvor vi egentlig indviger os for Gud og beder Helligånden om at fylde os. Um, så det her, jeg godt vil dele den her form, det er nogle, nogle tanker omkring det her med at blive fyldt. Det var som for et stykke tid siden, der var jeg til en konference i København med en, der hed Randy Clark. Um, Randy Clark, da jeg tog derover her, der havde jeg simpelthen sådan et, uh, et behov for at opleve noget mere med Helligånden. Og jeg tog simpelthen derover for at opleve noget mere med ham. Men en af de ting her, som uh, han talte om, det var, at han brugte en sætning på et tidspunkt, hvor han sagde, at vidnesbyrd skaber tro. Og uh, han sagde på et tidspunkt, at kirken er nødt til at genopdage vidnesbyrdets kraft. Nu ved jeg her sidste søndag, der blev der fortalt noget om en helbredelse her. Var der nogen, der var til stede og hørte det? Hvordan virkede det? Det var bare kedeligt at sidde og høre på, ikke også? Hvad tænker du? Du oplevede det. Er ikke fantastisk? Når Gud han griber ind og bliver helbred eller vi bliver helbredt. Vidnesbyrdet, siger Randy Clark her, hvis vi tager de næste her, han sagde også, at øh, vidnesbyrdet har evnen til at skabe tro. Og den her øh, beretning, vi læste om her, den handler om, at folk de kom til Jesus. Og han snakker lidt omkring her, at I kommer for at få noget at spise her, men vi skal se lidt senere her, at de kommer også af en anden årsag. Hvis vi for eksempel tager i, øh, i Matthæus-evangeliet. Det 16. kapitel. Og nu skal I bruge fantasien lidt. Er I friske på det? Der var i hvert fald to, der var friske på den. Vi skal lige prøve at forestille os, hvordan det her det foregår. Og jeg er i det 14. kapitel. Og jeg er faktisk det samme sted her, hvor Jesus han er lige været ude og gå på søen. Og så står der noget her fra vers 34 af. Og da de var kommet over søen, nåede de i land ved Genesaret. Folk på stedet genkendte ham og sendte bud til hele omegnen, og de kom til ham med alle de syge, og de bad ham om bare at måtte røre ved kvasten på hans kappe, og alle, der rørte ved ham, blev frelst. Jeg ved ikke, om du nogensinde har tænkt over den her beretning her. Jesus, han kommer fra den ene side af søen over til den anden side. Og det undrer de sig lidt over her, men røgtes det spredtes rundt omkring egnen her. Folk, de begyndte at sende sms'er rundt omkring, og e-mails om, at nu har ham der Jesus, der kan helbrede, han er jo på den anden side. Er det sådan, det er foregået? Hvordan har det foregået? Man fortæller til hinanden. Man fortæller, der er måske nogen, der er taget sted her, eller fortæller familien, ved du hvad? Ham der Jesus, han er over på den anden side her. Og hvad sker der så? Der står, at de kom til ham med alle de syge. Fra egen af her. Og øhm, jeg ved ikke, om du nogensinde har tænkt over det, men det var ikke sådan noget med, at de lige kunne tage bussen, eller bilen, eller cyklen for den sags skyld her. De fleste af dem, de kom på en måde. Hvordan var det? De kom gående, ja. Prøv at tænke lidt over her. De kom, fordi de havde hørt, at her, der kunne jeg få det, jeg egentlig har behov for. Nemlig helbredelsen. Og de kom gående til det her. Men lad os lige prøve at vende tilbage til det her. Jeg kunne godt tænke mig, at du lige øh, lige vender dig til din sidemand her, og så fortæller du vedkommende, hvad du har fået til aftensmad i går. Prøv at gøre det. Fortæl, hvad I har fået til aftensmad i går. Hvis ikke du har fået noget, så behøver du ikke at fortælle noget. Men I har vel alle sammen fået noget at spise, ikke det? Hvis der er nogen, der har behov for at fortælle, hvilken opskrift I har brugt, så må de gerne det. Har I ikke alle sammen fået noget at spise? Bare ikke huske det, nej. Det er sådan, at, at jeg har en datter her, eller vi har en datter her, hun er, hun er lige fyldt 14. Og her for, det var starten af maj, der holdt vi en fest for hende, hende i kirken her, for at fejre den her 14-års fest her. Og det vi egentlig havde gjort den her gang, det var, at vi havde inviteret sådan en pandekagebæger til at lave det her mad, vi skulle have. Så vi skulle have en hoved, eller en forret, som var pandekager med laksefyld i. Og så skulle vi have hovedretten, hvor man kunne få sådan nogle lækre pandekager, hvor man selv kunne finde ud af, hvad man ville have i, og man kunne så vælge imellem kylling, og man kunne vælge imellem oksekød og putte i de her pandekager her. Og så sluttede vi så af med pandekager dessert, hvor man kunne få is i, og så kunne man vælge imellem, jeg tror, der var 20 forskellige former for fyld, man kunne putte i til den her. Så det, det, var sådan, at vi havde gjort den klar. Hvordan har I det nu? Er nogen af jer, kan begynde at mærke, okay, det lyder egentlig ret lækkert det her. Det var sådan, at man måtte tage lige så meget, man vil. Så det var ikke sådan noget med, at der kunne være en pandekage her. Så, øhm, så jeg glædede mig utrolig meget. Og jeg så for ikke at jeg spise særlig meget til morgenmad her. Så da vi begyndte at nærme os, der var jeg rigtig godt sulten. Og jeg glæder mig utrolig meget til, at vi skulle have de her pandekager. Kan I sætte jer ind i det? Og nu var det sådan, at øh, i vores familie, der har vi jo opdraget hinanden til, at det er gæsterne først. Jeg ved ikke, om der er fundet på at den regel der. Så alle gæsterne skulle have før, at jeg kunne komme til. Og de kom gående der med hver deres lækre pandekage, lige hen forbi hovedbordet, hvor vi sad og ventede på, at det blev vores tur. Kan I se det for jer? Og jeg var bare sulten. Så endelig blev det min tur. Så går der sådan cirka to timer. Så min holdning til pandekager lige pludselig ændrer sig. Er der nogen, der kan sætte sig lidt ind i det? Bare tanken om, at skulle have en pandekage, fik det til at vende sig i mig. Hvad var det, der var sket? Var der sket noget med pandekerne? Nej, hvad var der så sket? Det var mig, der var sket noget med. Fra at være rigtig sulten, så havde jeg lige pludselig fået nok, og var ikke længere sulten her. Så det var egentlig ikke pandekerne, det var galt med, det var faktisk min uh, sult, det var galt med her. Jeg ved ikke, om I mærke til det, men Jesus, han, øh, han siger i det stykke, jeg læste her, at den, der kommer til mig, eller den, der tørster, skal komme til mig. Så kunne man forestille sig, at Jesus, han havde en eller anden holdning til det her med at være sulten. Efter det, han har. Er det på en eller anden måde påvirker os i forhold til det her med at opleve noget med, med Gud. Jeg ved ikke, har I forventning til, at han rører ved jer den her formiddag? at han kommer lige netop her for at møde dig i dag. Jeg ja, så har jeg tænkt på her, at Christian han sagde jo det her med, at Jesus han er her i dag. Og nogle gange så kan det i hvert fald for mit vedkommende godt blive sådan en standardsætning, man lige fører af. Men det er jo faktisk sådan, at den dag man tager imod Jesus, som vi siger, så tager Helligånden bolig i en. Og det vil sige, når jeg bevæger mig rundt, hvem er så med mig der? Helligånden og Jesus, ikke også? Og Gud. Så da du er kommet her ind i salen her, hvem kom så med her Men nu er der sådan en anden sætning her i Bibelen, der står der faktisk, at Gud han er alle nærværende. Hvad betyder det? Alle nærværende, det betyder, at Gud han er alle steder. Så det er faktisk ikke afhængigt af, at jeg kommer her ind, fordi han er her allerede. Går det for stærkt? Kan I stadigvæk følge med? Så det vil sige, at Jesus, Gud, Helligånden, han er faktisk alle steder. Hver eneste dag. 24-7. Selv når jeg sidder på toilettet, er han der. Der er ikke nogen steder, hvor Gud han ikke er. Så når vi bevæger os rundt her, så er han her. Og det vil sige, at den her formiddag, der er han her. Hvorfor er han her? Christian, han sagde det rigtig flot, fordi du er her. Han ønsker at møde dig i den her formiddag. Han ønsker at være sammen med dig. Han ønsker at have fællesskab. Han ønsker at modtage, den her lovsang, som vi har givet ham i dag. Tilbedelsen, vi har givet ham i dag. I form af lovsangen, også i form af ressourcerne og midler og sådan ting her. Så han er her. Men har det nogen påvirkning, om vi er sulten? Nu læser jeg fra Johannes det 6. kapitel her. Og et af de steder i Johannes evangeliet, som jeg har Tænkt meget over en seneste tid her. Det er faktisk det syvende kapitel. Fordi der siger han sådan her i vers 38. Den der tror på mig skal det gå, som skriften siger, Fra hans indre skal det rende strømme af levende vand. Det sagde han om den ånd, som de der troede på at ham skulle få, for ånden var endnu ikke, eller var der endnu ikke, fordi Jesus endnu ikke var herliggjort. Hvor mange af jer kunne tænke jer de det her med, at Guds ånd strømmer simpelthen ud af jer? Det er meget vigtigt at forstå, at når vi ønsker det her, så er det ikke for vores egen skyld. Fordi heligånden er faktisk en missionsånd, det vil sige, at er her for andre menneskers skyld. Så når det strømmer ud, så er det andre mennesker. Men prøv lige at lægge mærke til, hvad der står i vers 37. Der står der nemlig, at på festens sidste og største dag stod Jesus frem og råbte, den der tørster skal komme til mig og drikke. Så Jesus siger faktisk at det er vigtigt at vi er tørstige. Det er vigtigt at vi er sultne. Så kan vi komme til ham, og så kan vi få det som man vi længes efter til gavn for andre her. Lad os lige prøve at se igen Lukas det 6. kapitel. Jeg sagde lidt omkring det her med at mennesker, de kom til ham. I det 6. kapitel her, Jesus han er i gang med sin tjeneste. Han går rundt og helbreder. Og så står det her fra vers, eller han har udvalgt de 12 disciple her, så står det fra vers 17 af. Sammen med dem gik han ned, og han stod stille på en slette. Jeg ved ikke, om I har tænkt over, at det er en slette. Det er ikke bare min baghave, han står i her. Men det er faktisk et rimelig stort område. Og så står der, og der var en stor skare af hans disciple. Så det var ikke kun de 12, der var en stor skare. Og en stor mængde mennesker, og så kommer det interessante, fra hele Judæa og Jerusalem, og fra kystlandet ved Tyros og Sidon. Det vil sige, det var ikke sådan noget med, at det var lige var de nærmeste naboer, der stod her. Folk, de kom faktisk fra et rimelig stort område. Hvorfor? De var kommet for at høre ham, og for at blive helbredt for deres sygdomme, også de, der plagede af urene ånder, blev helbredt. Og hele skaren prøvede på at komme til at røre ved ham, for der udgik en kraft fra ham, og han helbredte alle. Prøv at bruge fantasien nu her. De her mennesker, de havde for det første hørt, at ham her Jesus, han kunne helbrede. Hvordan var at vi fandt ud af, det foregik? Var det med sms? Det vil sige, at ryktes, det var spredt på egnen her. Jesus han helbreder. Og så tager de en beslutning, og så begynder de at gå. Nogle af dem tager måske lige æslet, eller hesten, eller hvad de, hvis de havde sådan en, og var så rig her. Men de begynder at gå. Kunne de gå fra Judæa, eller fra kystegnen på en halv time? Der er nogen, der ryster på hovedet. Hvorfor det, Britta? Det har taget lang tid, ja. Det er jo ikke sådan noget med, at der var fin vej eller sådan noget her. Man gik af stier, så det har taget rigtig lang tid at komme frem her. Og det kunne godt være, hvis vi bruger fantasien lidt, så har de måske mødt nogle mennesker og sagt, wow, vi har lige været der. Det var fantastisk. Han rørte ved mennesker, de blev helbredt. Kunne man forestille sig, at nogle af dem, de sådan gik og tænkte lidt på, okay, kan jeg nu vide, om det her det nu også passer? Hvad har jeg egentlig gang i? Jeg er på vej over til en fyr, jeg overhovedet ikke kender, som kommer fra en eller anden slægt, jeg overhovedet ikke kender, som kommer fra en eller anden lille by, jeg overhovedet ikke, jo, jeg har hørt om dem. Jeg kan nu vide, om det vil passe det her? Kunne I forestille at nogen af dem de tænkte på det? Måske blev påvirket og sagde, okay, hvad... Men det kunne også være, at de oplevede det her med, at de hørte de her vidnesbyrd, der sagde, wow, ham der, Jesus, han kan altså det her. Og det vil sige, at deres tro på det bliver opbygget. Og så kommer de frem Uh, og jeg vil lige se trække et nummer her. Men der har bare været mange mennesker. En stor skare. Der har været lidt kaos og panik på. Ligesom uh, ligesom der kommer en eller anden stor rockstjerne, eller et eller andet, eller hvad hedder han, Hansi Hindersign, eller hvad hedder han, når han kommer. Så er der bare gang i den, ikke også? Det har der været omkring Jesus. Kunne I forestille jer det? Var der nogle disciple her, var jeg lige ved at sige, ja. Der står hele skaren prøvede på at komme til at røre ved ham, for der udgik en kraft fra ham, og helbredte alle. Og før der hørte vi om det, der var nogen, der sagde, at de ville bare lige prøve at røre ved hans kappe, for at blive helbredt. Så der har været kaos der, på det tidspunkt her. Hvorfor? Fordi de her folk, de var desperate. De var sultne. Og de havde hørt vidnesbyrd om, at her kunne de få det, de søgte. jeg har haft sådan et efterår her, hvor jeg har været til nogle del konferencer rundt omkring her. Og jeg har følt sådan, at Gud han havde lagt tingene ligesom et stort pustespil her. Og jeg var øh, i England til en konference derovre i noget, der hed Salt and Light. Og der hørte jeg en, der hed Peter Greg. Og han er faktisk den person, som har startet det, der svarer til Bedehus Danmark her hvis det siger noget, med, med bønd 24 /7. Og han talte omkring det, han kan teologi omkring bønd. Og på et tidspunkt her, så talte han om det her med at være desperat i forhold til bøn. Og jeg sad og lyttede til ham, fordi min udfordring her, det er det her med bøn. Jeg er ikke den der, der står op klokken 4 om morgenen og beder 5 timer, inden jeg skal videre her. Sådan er jeg bare ikke. Nogle af det ser fuldstændig skeptiske ud. Kan han så godt være præst? Jeg er der stadigvæk. Jeg har været det 15 år efterhånden. Men han sagde noget på et tidspunkt, han sagde det her med, at hvis du er sulten efter noget, så behøver du, altså så skal folk ikke tvinge dig til det. Og det sagde han også omkring bøn. Hvis du nu var sulten efter at se det her, så ville det være nemt for dig, for eksempel at bede. Nu er det sådan i forhold til bøn, der har jeg fundet ud af, fordi det er noget, jeg har kæmpet med mange år her, at uh, Gud han er allesteds Så nu kørte jeg i bilen herover, og så talte jeg med Gud undervejs herover. Og selv mens vi stod og lyttede til lovsangen her, hvor vi er forberedt, der talte jeg med Gud. Det kan vi faktisk, og det hedder faktisk også Bønd. Så det handler ikke kun om at stå op klokken 4 om morgenen og bede flere timer her, eller komme til alle bøndemøderne her. Jeg kommer også til bøndemøderne her, eller ikke her. Men øh, i Blåhøj kommer jeg også til nogle af dem. Men det handler om, at vi kommunikerer med Gud hele tiden her. Men det han sagde, det var, men omkring det her med sult, han sagde, at der var nogle ting, der kunne være med til at fremme den her sult Og det første han sagde, det var vidnesbyrd Om hvad man har oplevet Kunne I huske den her med pandekagen? Var der en enkelt af jer, der blev en lille smule sulten, da jeg fortalte den her historie om de her lækre pandekager? Og det er egentlig det, det handler om, som Randy Clark siger, med vidnesbyrd kraft Hvis man vidner om, hvad det er, man har oplevet, så kan man vække en sult her en anden ting, det er, og i forhold til leder, det er at lede ved eksempel. Det vil sige, ikke kun at snakke om det, men også gøre det, man taler om her. Noget andet, der kan være med til at fremme en sult her, det er, hvis man bliver udfordret. Og jeg har taget nogle skridt her i de seneste par måneder her, hvor jeg virkelig føler, at Gud han har udfordret mig. Og det, der er sket for mig, det er, at jeg har fundet ud af, at jeg er simpelthen nødt til at bede noget mere. Jeg er endnu mere afhængig af, at han er med mig. At jeg kan høre hans stemme og lytte til ham, hvad han siger til mig her. Og så en anden ting, det er, at man kan afsløre sine behov. Øhm, folk omkring os har faktisk behov for at høre om Jesus. Jeg ved ikke, om du nogensinde har tænkt den her tanke, at hvis nu Jesus han kom i dag, hvad ville der så ske med de folk omkring mig? Lige nu, da jeg så lige i går aftes, der så jeg, at der var en forfilm til, der er noget, det her Left Behind-serien. Den kommer som amerikansk storfilm nu her. Og den handler netop om det her med, at Jesus han kommer og henter øh, menigheden eller de kristne her, og så er der nogen, der bliver efterladt tilbage. Øh, det er et helt andet subjekt, men prøv at tænke omkring det her. Så jeg følte mig lidt udfordret det her med, okay, at være sulten. Randy Clark, da jeg tog derover, der var jeg sulten. Jeg var sulten efter, en speciel ting det var at få lov til at opleve heligånden som en fysisk berøring. Jeg ved, han er der. Jeg hører ham tale til mig. Men jeg længtes bare efter det her med at opleve hans kraft, så jeg kunne mærke det. Jeg læste Randy Clarks bog, der hedder, Der er mere at få fra Gud. Og jeg kunne mærke, at det vækkede min sult. Han talte om noget, han kaldte kraftoverførsel, Randy Clark her. At man kan lægge hænderne på en, og så kan heligånden virke på den måde der også. For eksempel der er det i beretning i det gamle testamente med Elias og Elisa, hvor det sker. Og jeg oplevede det på mødet. Jeg oplevede, at Helligånden han rørte ved mig, så jeg kunne mærke det. Og jeg fik faktisk nogle øh, fysiske symptomer. Og siden har jeg fundet ud af, at det, øh, det er andre mennesker, der har oplevet på samme måde. Fedt. Randy, som var derovre, han bad for mig. Og også, han havde en med, der hed Tom Jones. Ikke ham, der synger. Øh, men han bad også for mig. Og jeg oplevede Guds kraft. Var stærkt i berøringen med mig. Så jeg er rigtig spændt på, hvad der sker her i fremtiden her. Men det her spørgsmål, som jeg gerne vil stille den her formel, det er, er du sulten efter Jesus? Amen. Er du sulten efter at opleve mere med ham? I Lukas 19, der findes der en, der hedder Zacchaeus. Og Zacchaeus, han havde oplevet det her med, okay, han havde hørt om Jesus. Og han havde lyst til at opleve, hvad var det her for noget? Han var nysgerrig. Og han brød faktisk nogle grænser. Jeg ved ikke, om I har tænkt over det, men Zacchaeus var det, man kaldte overtol eller toller. Han inddrev skatter fra de her folk. Jeg ved ikke, om I elsker skattevæsenet, men mindre I selvfølgelig er ansat der. Men det gjorde han. Så derfor var han ikke lige den mest populære i byen her. Men han brød faktisk en grænse, fordi han kravlede op i et træ for at kunne se Jesus. Og jeg ved ikke, om I har tænkt over det, men hvis vi nu kravlede op i et træ, så ville jo mennesker kunne få øje på, er det ikke rigtigt? Og derop der sidder han, og alle, de kunne se at det var så der sad derop. Så han brød faktisk en grænse. Og spørgsmålet er jamen, hvad er vi villige til? Hvad er du villig til for at bryde en grænse i forhold til det her med sulten? I forhold til at vise Jesus at du holder af ham. Nu er det sådan at vi har lige som familie været igennem tre fester. Vi havde op? Woo. Og så havde vi den her 14-årsfest, og så sandt ligger med hende datteren, da hun vælger at blive døbt. Og det vil vi også gerne fejre. Så inden for en måned, der havde vi tre fester. Fantastisk. Lidt dyrt, men fantastisk. Men det, der jeg husker mest lige i øjeblikket her, det var, at til vores sølvbryllup der brød min kone en grænse. De, der ikke kender hende, ved, vil vide ud over, at hun er verdens dejligste kvinde. Der var ikke nogen, der bestrede den der, så den holder vi fast i. Så øh, er hun ikke sådan en person, der er vild med at stå op og, øh, og være offentligt her. Men til vores sølvbrøllup her, der sang hun to soloer med guitar her, som var kærlighedssange til mig, foran alle de her 90 gæster her. Og jeg tænkte bare, jeg, i, for, i starten kunne jeg ikke lige høre, hvad det var, hun sang, fordi jeg var bare fuldstændig wow, hvilken grænse hun brød her. Hvorfor gjorde hun det? Det gjorde hun for at erklære sin kærlighed til mig. Og da jeg oplevede det, så tænkte jeg, hvor er vi henne? Hvor langt er vi i forhold til at erklære vores kærlighed til Jesus? Hvad kan vi gøre? Jamen for det første, så må vi gøre Hans nærvær til vores første prioritet. At vi ønsker, at Han skal være nær os. At vi søger Hans nærvær. Øhm det, der vil ske ved det, det er, at vi bliver det, man kalder nærværsbærer. Det vil sige, at når vi går rundt, så vil vi bære Guds nærvær endnu stærkere i de situationer, vi er omkring os. Og det er noget, jeg øver mig på lige i øjeblikket. Blandt andet at spørge Gud, hvis jeg står i en forsamling og spørger Gud, har du et eller andet til nogle af de her mennesker her? Og jeg har oplevet, at Gud han har talt til mig, men jeg er ikke kommet over den her tærskel endnu til at begynde at servere det for de folk her. Så det er mit næste skridt i det her. Og en anden ting, man kan gøre, det er, at man kan leve i forventning til, at Jesus han møder op, at når vi er her for eksempel, så er han her. Han er her for at møde dig. Han er her for at møde mig. Vi skal, jeg vil gerne kalde frem til forbøn om lidt her. Og det vil jeg gøre i forventning til, at Jesus han rører ved dig den her formiddag. Uanset hvilket behov du står med her. Og så det sidste vi kan gøre også, det er, at vi kan tillade, at Jesus han starter med os først. At vi ikke skal vente på, at der er andre, der kommer til at opleve det men at vi selv starter her, eksempelvis med at blive sulten. Den her, det jeg har sagt den her formiddag her, det har jeg talt om nogle andre steder her, også derhjemme her. Og sidst gang jeg talte om det, der gik der lige pludselig nogle ting op for mig her. Fordi at det er faktisk gået op for mig her, at vi kan godt være fulde af ånden og samtidig være sultne. Og så er der en anden ting, som også er gået op for mig her som jeg gerne vil udfordre med her, det er, når jeg spiser pandekager, til de står ud i ørerne på mig, så bliver jeg mæt. Så bliver jeg så mæt, at jeg får kvalme på et tidspunkt. Hvis vi tager Guds rige, så er det fuldstændig det modsatte. At hvis jeg spiser af Guds rige, hvis jeg læser i hans bibel, hvis jeg søger ham i bønden, hvis jeg søger hans nærvær, så bliver jeg ikke mæt, men jeg bliver faktisk mere sulten. Er det ikke vildt? Så hvis du sidder den her formiddag og tænker, okay, jeg er ikke sulten lige nu her, så kunne det jo godt være, at det er jo det her med, jamen, hvor er jeg henne i de ting her? Søger jeg ham i det her? Og jeg er ikke der, hvor vi skal til at præstere en masse her, men jeg er der, hvor vi, jeg opfordrer dig og udfordrer dig til at søge ud, Og det du får, Vær klar over, at når Gud han giver dig, nogle af tingene, det gør han for at udvikle dig. Andre ting, det giver han dig for at give det videre til andre. Og det vil sige, når du vidner om, hvad han har gjort for dig, så vækker du faktisk de andres tro. Det vil sige, at min opmuntring til dig, det er, at lad være med at holde det for dig selv. I kunne alle sammen fortælle den her formiddag, hvad I har fået til aftensmad. Er det ikke rigtigt? Eller var det svært? Sådan er det faktisk også med vidnesbyrd. At fortælle, hvad er Jesus han har gjort, er faktisk ikke mere kompliceret. Der hvor udfordringen ligger, det er, at der begynder at komme en masse tanker om, hvad fremprovokerer det, jeg fortæller. Og i sidste ende, i de fleste tilfælde, nu taler jeg primært for mig selv her, så er det frygten for, at folks reaktion ikke lige er den, jeg havde forventet i en negativ form. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan genkende det. Men det holder os faktisk tilbage i stedet for at tænke, okay, det jeg har, kunne måske være lige nok til det, er vedkommende havde brug for at høre den her dag. Okay? Så er du sulten. Sult. Den sidste ting her, sult. Jeg ved ikke, har I nogensinde tænkt over, at hvis, øh, hvis et lille barn er syg, hvordan finder man ud af, om barnet det er virkelig sygt? Hvis barnet ikke spiser mere, så er det sygt. Er det ikke rigtigt? Vi kan godt tage temperaturen. Du kan faktisk have et barn, der har 40 grader af feber, men det leger, og det spiser. Og derfor vil lægen sige, okay, vi prøver lige at sætte det an. Men hvis barnet lige pludselig ikke begynder at spise mere, og ikke drikke mere, så bliver lægen faktisk bekymret. Så det her med at være sulten, det er faktisk et sundhedstegn i forhold til Guds rige også. Jeg kunne godt tænke mig, hvis Karina og, og øhm, John vil sige friske på, at vi synger den sidste sang igen. Den her med helligeren. Og når vi nu synger den, så står I der. Helligeren er her lige nu. Jesus er lige nu. her. Så henvender jeg faktisk direkte til ham lige nu igennem den sang her. Fordi den er faktisk lige så god som en bøn. Og så beder vi faktisk den her om, at Helion må komme at fylde mig den her formiddag. Paulus han siger i brevet, lad jeg dagligt fylde af heligånden. Pinse det er nu på søndag her. Jeg skal tale her, og det jeg kommer til at tale om, det bliver, at vi bliver ikke bare døbt med heligånden en gang. Heligånden det er en daglig fylde. Vi har behov for ham hver eneste dag. Øhm, så i dag, der er mulighed for at blive fyldt her. Og har du brug for, at jeg lægger hænderne på dig, og beder for dig, så vil jeg meget gerne det. Er du syg eller står med nogle andre problemer, så vil jeg også meget gerne lægge hænderne på dig og tro på, at Jesus han vil gribe ind i den situation, der